Alle elsker at snakke. I kender det. Det her lille, sunde, søde, salte eller sprøde mellemmåltid, der ofte rammer os i en travl hverdag. Men udfordringen er, at når vi snakker, ender vi ofte med at fylde os med en masse tomme kalorier og en ordentlig bunke tilsætningsstoffer. Det laver vi om på nu. Bigum er verdens første økologiske frugtslik, lavet på rigtige æbler, citroner, bær og skovhonning. Intet andet. Gode råvarer, ædle gamle tørringsteknikker og stor smag, der går hånd i hånd. Slut med alle tilsætningsstofferne. Nu skal det først og fremmest være nemt at snakke sundt. Jeg er Per Guldbrandt, jeg er gastronaut, og jeg er opfinder af Bigum. Kig forbi naturebitesback.com og bliv meget klogere.